Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers, showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag har vi Jens Forum i studiet. Hvad så, Jens? Hvad ved du? Nå, okay. Der er vist en, der er sur i dag, hva'? Skal vi ikke lave noget sjovt, så du kan komme i godt humør igen? Hvad har du lyst til at lave? Massevis af mennesker. Du har lyst til at lave en massevis af mennesker? Ja, okay. Og massevis af steder. En massevis af steder? Ja, okay. Du er virkelig en mand på en mission lige nu. Men hvis du virkelig vil det, så skal du jo have vækket din fætter i gang dernede. Jeg kan ikke finde noget f***ing flagre med den her. Du skal bare have et rigtig godt fast håndtryk. Hvad så hjælper det? Jeg begynder at blive lidt stor i størrelsen. Sådan, det var bedre. Tag en flyvetur med din flamingo. Ej, nej. Jeg springer over. Det er dig, der er på en mission i dag, ikke mig. Og nu skal det ikke lyde, som om det ikke kun er i dag, jeg ikke vil det her. Det er sådan set aldrig, jeg vil det her syge shit, som du har gang i. Skål for dårlig hygiejne. Jeg skåler ikke med dig. Men er der nogle af dine videoer, hvor du har arbejdet med, hvordan du vil alle de her massevis af mennesker? De sidste 4 videoer, jeg har lavet. Nå, okay. Hold da op. Du vil virkelig det her, hva'? Hvad drømmer du om at blive efter, at alle de her mennesker har fået med din flagstang? Populære medierne. Ja, altså. Der er syge folk derude, der godt kan lide at se syge ting, så et publikum skal du nok finde. Siden det her bliver det rent porno, du skal i gang med. Og der sikkert er nogen, der skal have deres mund omkring din flagstang. Hvad håber du så, de kommer til at smage? Appelsinjuice. Aha. Og hvordan vil du beskrive drømmepersonen, du gerne vil lave? Et stort land. Nå, hold da op. Wow. Er der noget smukt, du har lyst til at synge til den person, mens I er i gang, så hva'? Der er et yndigt land. Ja, okay, ja. Nu er det jo sådan, at man kan tjene penge på de her porno-ting, du har gang i. Men hvis du nu ikke tjener penge nok og skal lave noget ved siden af, hvad skulle det så være? Må sælge dine børn. Sælge mine børn? Hvorfor skal det nu være en realitet? Dine børn, de larmer og skriger alt for meget. Ja, altså. Det kan der være noget om. Hvordan ville du så gøre det? Kaste dem ud på motorvejen, selvfølgelig. Ej, jeg burde ikke grine. Og hvad nu, hvis nogen de overlever bliver kastet derud? Nå, jeg har en riffel og nogle skud. Vi behøver kun at være herude en halv time. Stærkt. Har du en kreativ måde at sende børn ud på motorvejen med? Måske de bliver bundet fast til noget som... Løbehjul, hoverboards, geder måske. Og hvad med heste? Heste, racer, løb på motorvejen. Ja, se, det kunne være fucking sjovt. Det er lige præcis det, du kommer i godt humør af i dag, Jens. Ikke alt det der med at lave alle de der massevis af mennesker der. Jeg tildeler dig gerne mine børn til dig, så du kan sende dem ud på motorvejen, så de kan lave hesteracerløb. Det er fandme grineren. Og med det så var det alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne følge mine sociale medier, som står nede i beskrivelsen. Men så er der ikke andet at sige tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video.